dem som skal ud. Løb. Og håndtag om den anden side. Hey. Vi mangler en forsvarsspiller. Hold ind med dig. Træk ud af, Mark! Michael, kæmpe! Kom nu, Michael! Du må ikke stoppe. Det er ikke nogen over linjen eller over, men du finder ham. Pres ham. Sådan. Næste tilbyder. Og vi står kigger. Så 4. Så 4 på den anden side igen, yes. Ro på den. Tilbyd, Philip. Ja, modsat. Sådan. Kom, træk tilbage, modsat. Kom. Michael, lad være med at stoppe op. Fortsæt dit løb. Du skal ikke lade ham løbe væk fra dig, vel? Løb rundt. Philip, er du klar, ikke? Philip, bagved. Kom tilbage med ja. Kom næste i. Spille, Frederik! Ja, det er spille. Løb fremad, Michael. Spille! Ideen er god. Kom igen, drenge. Så gør du. Kom, så kig på midt. Ikke stoppe op. Bare over på den anden side. Derovre. Godt nu. Kom, Benja. Kom, Benja. Bliv væk. Sådan, Benja. Fortsæt fremad. Der er ikke nogen, der hjælper ham, drenge. Lia og Michael og Frederik, du er ikke angriber. Lad være med det der, Benjamin, så kommer du ud. Du kunne også spille bolden i stedet for luft. Kom med løb. Ja, det er godt. Kom igen, Dia. Sådan, Dia. Fortsæt. Godt, så løb med, Næstig. Løb med. Ja, træk ud af, Theo. Sådan. Nemlig, så kører du, Philip. Tag nogle meter. Michael, helt ned på baglinjen. Michael, kom herud. Ja, det gør du. Mathias angriber. Kom igen. Den hvide streg, det er ikke, du skal stoppe op. Hver gang du skal stoppe, så stopper op. Kom igen, Philip. Er du okay, Philip? Kig på hunden, når han tager til dig. Kør, næste, kør! Med igen, Pia, med igen! Og fanget trold! Og presser, Frederik! Bliv ved! Godt, Frederik! Ja, det er godt. Og Philip! Ja, det er godt gået igen. Den er ikke ude. Nu er den ude. Så skubber vi op, gutter. Mikkel, skubber op. Trold! Nu bliver det, at du skubber op, Mikkel. Nu bliver det, at du skubber op. Jeg synes godt, at det er lidt koldt. Lia, løb nu! Du løber ikke til! Kom spille, Vejle! Kom igen, Marke! Kan vi se, hvordan de kører den rundt? Vi skal lære, vi skal blive bedre til at aflevere til hinanden, gutter. Kom igen! Ja, Theo. Monty, kom med. Olli, Philip, kom. Oliver, Philip, kom herhen. Kom og lav det, vi vil lave det! Find den, trold! Nemlig! Philip, løb i banen. Mathias og Dia, byt! Dia! Kom, Mikkel, ikke træk dig. Kom nu længere frem. Til mig! Spænd, Theo! Direkte! Sådan, Theo! Så afslut! Nej, godt, Theo! Flot! Det er rigtig flyv der, Philip. Hjælpe! Mathias! Det er rigtigt, det du gør. Søg ham, det er super. Benja, tæt op mod Mikkel med boldene der. Mikkel! Hold nu. Kom med, mod målet! På tværs!
Godt spillet! Det er flot lavet, Brøndby! De er rigtig godt tænkt. Mål. Kør næsten. Godt tempo på. Godt set, Paul. Sådan. Max, tilbyd dig derude. Tilbyd dig, Max. Lige en gang før, Philip. Ja, det er jo. Max, du bliver også nødt til at trække længere ud. De har kommet her engang. Brug hele banen, ikke også? Oliver, sådan angreb. Det løber der, den der, ikke? Jeg er klar, Philip. Jeg er klar, Philip. Kom og lav det. Kom, Max! Olli, vi skal søge den. Prøv at lave det. Kom tilbage, Benja. Kom, Mikkel. Fortsæt, Mikkel. Hold, jeg sidder vi stå. Nej, Max. Max, slap nu sammen derinde. Ikke også? Kom, Olli! Godt arbejde, Olli! Sådan der, Oliver. Super, Olli! Træk væk, Philip. Træk væk. Sådan. Og presse, Mathias. Bliv med, Mathias. Bliv med, Mathias. Fantastisk. Kør. Den skal aflevere. Kom ind, Benja! Benja. Kom lidt. Kom ud her. Benja, vi skal have bolden hårdere! Jamen, du skal spille den over! Kom igen! Benja, du laver to flotte ting, og så skub bolden over med det samme med dit venstre. Ikke med ydersiden. Kom igen. Søg, hjælp, gutter! Kom, Benja. Olli, vi skal trække. Kom, nu står vi og kigger igen, gutter. Kom løb, Theo! Sådan! Kom. Hvor fyrer du? Markus. Er du sød? Kom igen! Kom igen! Ja, det er rundt næsten. Sådan! Og så ind, første gang! Det er jo første gang! Er det gjort? Markus Christian. Det er okay. Godt spil! Det er rigtig godt spil! Ja, det er godt. Ja, nemlig. Det gør det. Bare længere op. Ja, derovre. Der. Fint. Det er godt tage med. Kom, Mærke. Kom, Nøjke. Kom tilbage nu. Kom, Nøjke. Stort på banen. Med sammen. Ronny, prøv lige at søge bolden lidt mere, i stedet for at løbe fra. Axel! Axel! Kom og lav det. Godt, Mads Christian. Mads Christian, du har der. Philip, du har den anden. Ja, sådan. Mads Christian, bag ved ham. Nej, den. Godt. Læs det med. Ja, det er i orden. Så har de været i bus hele vejen til Jylland af til herfra. Wow. Tilbyd dig at lave det. Hvad? Kom, Axel! Det skal være her i Danmark lidt, ikke? Godt, Philip. Det bliver fuldstændig rigtigt. Philip, kom nu op. Tilbyd dig, Philip. I Jylland får de sådan en tæt. Vent de. Hver dag. Vent. Du skal ud og tilbyde dig der. Fred! Kom. Og presse med jer. Nu, Philip.
Afslut! Hårde, gutter! Kig på bolden! Det er kom nemt op igen! Kom her, Philip! Godt. Philip! Fortsæt. Tro på det. Kom! Ikke stoppe op, Benja! Ja, Philip går næsten i. Ja, ro på, lav det ind! Ro på, ja! Sådan! Mathias, ikke løb væk fra ham. Kom hen til ham. Nej, det er jo! Kom, Mikkel. Spille! Nemlig, godt Ja, spillet, Mikkel. Du kører, Benja. Tro på det. Ikke den side, Benja! Benja! Kom, gutter, sæt op på! Kom, Mikkel. Tro på den. Ja, det er godt lavet, Mikkel. Yes, kald på den, Mikkel. Kald på den. Kald på den igen, Mikkel. Kom, søg, Mathias! Benja, åbner for ham. Kom nu, Benja, du skal åbne for ham. Lige næste! Kom og lav det! Godt, Axel. Træk tilbage! BB, træk tilbage! Fremad, Philip. Fremad. Mathias, det er godt! Sådan! Det er godt, Theo, du er afvendt! Benja, kom her og tag en tur. Michael her. Venstre side. Løb, Michael! Kør! Fremad, Michael. Direkte, kom! Nej, det er i orden! Kom ud, Axel, ja, det er rigtigt. Godt, Axel! Nej, udmærket! Godt nok, Axel. Kom nu, gutter, oppe! Pas! Kom nu! For helvede, lav det, du skal være klar der! Nej, udmærket! Godt at lave det! Nej, Theo, træk tilbage! Søg ham! Træk tilbage, Theo! Endelig! Træk tilbage! Træk tilbage! Kom med! Theo! Kom nu næste i! Kør! Kald på den, Michael. Igen. Mathias, det er lige præcis det, vi skal. Ikke? Super spillet. Her, det er okay. Mikkel, kom lige tage en tur. Godt arbejdet. Nej! Godt arbejdet. Ja, sådan! Kom igen! Lige på en, jeg tror. Bare Mathias, bliv ved. Modsat på Christian! Sådan der! Ro på, Philip! Godt, Mathias. Her. Næste skud! Nej, det var i orden. Godt taget, Axel. Ja, det er flot spil! Og kæmpe det op, drenge. Godt! Igen, Michael. Drenge, træk! Ja, afventende! Spil det, Michael. Godt! Ja. Theo med. Igen, Mathias. Ja, Spil det, fodbold. Spil det. Dia, kom. En midt. Kom fra ind til bolden. Theo, spil lidt to med næste der! Næste gang. Philip! Ja, Theo, træk tilbage, så du ikke skal løbe for dig! Højde!
klar, så tager du bare igen, mand. Okay. Axel! Hvis I slår dig, det lover jeg. Du er alt for langt frem. Kom nu, Michael! Vend spil! Ja, det er også. Hvad kommer Philip? Sådan. Kom tilbage. Og Philip, falde, Philip, falde! Michael, aflever nu den bold! Michael! Det er godt taget med. Sådan, det er godt taget med. Ja. Godt at lave det, det er godt taget med. Godt set, det der. Philip, pas på med sats for mig. Det er helt bakset. Philip, kom lidt tættere på midten. Trold, lidt tættere på midten også. Ja, kom, God aflevering. Michael! Ja, falde, Max, falde. Max. Godt trold, godt trold. Ro på. Og modsat med Fred. Spil, Theo! Mikkel på den anden side af ham. På den anden side af ham. Trold på den anden side af ham. Træk med. Næste, træk med. Sådan. Næsti. Derude, der kan du godt afslutte på mål. Ikke også? Kom med, Mikkel. Kom med, Mikkel. Bravo, Laud. Godt, Axel! Anja, søg nu lidt tættere på. Okay. Axel! Og det er lige net. Godt, trold! Spil det! Kom ind, Mathias! Mathias, du stopper! Din pas, Mathias! Sådan! Kom tilbage igen, trold! Tilbage igen i forsvaret! Brug næste igen. Sådan! 1, 2. Ja da! Og presset, drenge! Hold presset! Er det i orden? Kom nu! Er det i orden? Det er rigtigt. Mathias, start er mit bigt! Max, falde, Max! Max, prøv så der! Du skal falde! Bliv ved! Kom, Mikkel! Gas! Rønby er ingen gas. Det er vores, Mikkel! Kom! Tag den der! Snak sammen! Fremad, Philip, fremad! Laudit! Du skal være mere offensiv! Angreb! Falde, Max, falde! Max, kom nu! Og lavet trold! Kom! Flot kørt! Kom videre! Stop, Max! Vælger! Fantastisk tak! Ja, jeg ved det godt. Det var du heller, hva'? Er du okay? Nej, jeg er Der er bare lige 1 minut tilbage. Max, spil tilbage. Max, spil tilbage, Philip. Sådan, så spiller du rundt. Nej, det er Frederik, der angriber nu! Kom igen, Philip. Kom, Philip. Ja, fortsæt! Vælger, du er midt, du skal løbe med hjem. I orden. Kom igen. Godt kørt, Philip. Godt, og lav den. Philip, du skal blive i midten nu.
Næste lige til undskyld, ikke? Lige til undskyld. Tak for kampen, godt. Tak for kampen.